Det er lige før, jeg skal kværke for jer, hvis jeg skal filme, fordi fuck, I snakker. Hvad? I snakker. Du kan da bare, hvad hedder det, smække på for Skype. Nej, du skal ikke smække, hvad du gør med den i video. Vil du gøre med mig? Ja. Jeg ved ikke, om du kan se, eller hvad? Jeg kan vittle. 11 år. Jeg kan vittle. Filmer det så? Ja, du filmer. Filmer du? Ja, du filmer. Nej. Hold i kæft, dreng. Hej, Alsam. You can follow. Det her år, efter sommerferien, som jeg glæder mig utrolig, utrolig meget til. Mine forventninger, jeg har valgt ikke at sætte forventninger, fordi jeg ved, hvis jeg gør det, så bliver det bare noget rigtig lort, fordi jeg har en tendens til at sætte mine forventninger alt for højt. Så ja, det har jeg valgt ikke at gøre i år. Men jeg håber... Hvad fanden? Hvorfor ville det til at slutte af nu? Det ved jeg overhovedet ikke. Nå, no. Jeg skal jo gå på LE. Og jeg skal på LE 10. Og det glæder mig... De tiger bare alle sammen stille herovre. Hvad? Vi skal være lunderskov efter skole, du. Nå, undskyld! LE står for Ladelund efterskole. Men jeg sådan snappet, eller hvad hedder det? Både snappet og skypet og sådan noget sammen de sidste 2 dage. Så det er rigtig hyggeligt. Så vi lærer hinanden rigtig, rigtig godt at kende. Og det... Og det synes jeg er mega, mega fantastisk, at vi allerede har sådan et... godt forhold, hvor vi snakker rigtig godt sammen, alle sammen. Nu er det ikke alle, jeg sådan har snakket med, og jeg har skypet med, og snappet med, og sådan noget, men dem, jeg har, dem, ja, har jeg synes har været rigtig gode, altså, de har været sådan rigtig imødekommende alle sammen, og det synes jeg er fantastisk, at man ligesom er kommet på sådan en overgang, hvor man er meget imødekommende. Vi var ude på, nu er nogen, der spørger mere om, på LE. Men ja, vi var ude på efterskolen i onsdags, var det ikke? Jo, i onsdags den 26. Og det synes jeg var mega hyggeligt og mega interessant. Fordi man ligesom, altså du fik din kontaktgruppe, og der skete en masse ting. Vi så de andre lave gymnastikomvisninger, at du skulle prøve tøj, og der skulle tages stort fællesfoto, og det ene og det andet. Og det synes jeg var rigtig hyggeligt og meget sådan... Nogle af tingene, vi skulle lave, det var sådan noget, for eksempel gå rundt i rundkreds og holde hinanden på skuldrene og jeg ved ikke hvad. Jeg synes sådan lidt, det var ikke sådan grænseoverskridende, men det var sådan lidt underligt, fordi du kendte ikke rigtig nogen af dem. Du havde lige snakket med kort med nogen af dem, du var i kontaktgruppe og sådan noget med. Men ellers så havde du ikke sådan rigtig gjort sådan de store overvejelser omkring det og tænkt om det. Hvem er det, der har hunden? Åh, hvor er de søde! Kæft, man, det er sådan en vagthund fra virkelig. Det er sådan to, der bare står. Sådan to, der er i vagthund. Nej, jeg skal ikke læse på mig. Det er den kæmpe. Flødekaj, hvor er de søde. Er det din? Du skal ikke stå og nyse på mig. Jo. Så ja. Altså, jeg vil lige... Altså, LE10, det er en... Altså, Ladelund 10. Det er en projektorienteret 10. klasse. Du har et fokusfag, og så har du 2 obligatoriske fag, og så er der en masse projektopgaver der imellem. Så ligesom sådan noget projektarbejde, ligesom man skulle lave en projektopgave i 9. klasse. Den skal du så også, det er sådan den primære arbejdsform, du kommer til at have. Dine obligatoriske fag er matematik og engelsk. Så du skal slutte af med en prøve, og du skal også slutte af med en projektopgave. Og så har du valgt et fokusfag, som enten er dansk, tysk, fysik, kemi eller håndarbejde og design. Og jeg har valgt håndarbejde og design. Og så er der også nogle forskellige linjer. Ja, altså sådan... Ladelund, de har sådan 3 ord, der beskriver dem. Og det er udvikling, nærvær og ansvar. Og så er det en bedre skole, står der. Men det må vi jo se, når vi kommer derover. Men ja, det må vi jo se, når vi kommer derover. Der er 8
linjer. Der er værkstedet, musik, kunst og design, jagt og fiskeri, medie, ridning, idræt og friluftsliv. Og jeg har valgt medie den første halvdel, og så har jeg valgt kreativ design den anden halvdel.